inde i den her bog. Den er helt vildt svær at få fat i, fordi at der er så mange, der gerne vil læse den, og fordi eleverne elsker den, så lærerne elsker at bruge den. Men vi har fået fat i den, og vi skal i gang med den intet. Og den skal vi i gang med i dag. Det hedder Intet. Den er meget, det er en meget god bog, men det er også en meget alvorlig bog, så det er rigtig, rigtig vigtigt, at I har et samarbejde, hvor I kan tørre at snakke sammen, og hvor I behandler hinanden rigtig godt. Og derfor så skal I hver især i jeres grupper, skal I blive enige om 4 ting, 4 værdier, som I vil bygge jeres samarbejde på. Jeg kommer ud med et stykke papir til jer, og der skal I skrive de værdier på, og så skal I skrive under på, at I vil overholde dem, hvor det kan. Og så skal I komme med så I må sidde og snakke sammen i grupperne, men ikke noget med at rejse op og danse. Læg fine ben. Ikke noget med at rejse op og danse med det andre. Det er kun i jeres gruppe. Okay?